Så bliver det ikke meget bedre. Velkommen til rundt om Java 12 med goodies fra Java 9, 10 og 11. Det er et Java-gruppemøde, I er kommet til. Og Java-gruppen, det er Danmarks Java User Group. Og det handler simpelthen om at mødes og snakke om alt muligt Java-relateret. Og vi er anerkendt af Oracle, men vi får ikke økonomisk støtte eller noget. Og så, når man er medlem, så betaler man kontingent en gang om året, eller rettere, ens firma betaler et kontingent. Så jeg kunne egentlig godt tænke mig, at I lige skrev jeres navn og e-mail på, hvis I vil høre mere om Java-gruppen. Og hvis I allerede er medlem, så kan I lykkeligt bare nøjes med at skrive jeres navn på. Antallet af deltagere, det varierer meget. Da vi havde James Goslin og Dave Thomas over, der var vi 150 mennesker til mødet. Nu handler det kun om nye versioner af Java, så er der ikke så mange. Men Java er faktisk ret stort i maj, altså nu. Der er det største sprog i Tim Bobes popularitetsindeks, der er baseret på antal søgninger og antal offentlige linjer og Java-kode og sådan nogle ting. Så det er det rette sted at være, hvis man vil høre om Java. Vi har planlagt en masse Java-relaterede møder, og det her er et af dem. Næste gang bliver Micronaut, som er sådan et microservice framework med hurtig opstartstid. Jeg vil i hvert fald selv komme, og jeg tror, det kan være ret spændende. Der tager vi så lige en billetpris på 500 kroner, men det er ikke alle møderne. Der er sådan mange, jeg bare gratis at deltage i. Men det er fordi, vi får en taler fløjet ind udefra, og det er også lidt højere nyhedsgrad, når man får det lige fra tigerens mund. Lokalerne her, det er Lund & Bentzen, hvor jeg også er partner, ligesom Jakob Bentzen er. Her er ordet Bentzen. Lund er her ikke længere. Og det handler noget om undervisning og rådgivning og code reviews og softwareudvikling og sådan nogle ting. Jakob, det kan være, du vil sige lidt om dig. Ja, jamen, jeg har fået fornøjelsen af at snakke om ændringer i sproget, og vi tager hele vejen fra 9 til 12, der er ikke sket så meget, at det kan dækkes på 7 slides. Og min baggrund, det er udvikler, arkitekt, lektor gennem mange år i universitetet, underviser rundt om i branchen. Jeg ser nogle folk, jeg har undervist i forskellige sammenhæng. Så ja, det er mit bidrag til festen her, og også selvfølgelig vil jeg til Lund & Bentzen her. Fedt, der er så. Og jeg er partner, instruktør og konsulent i Lund & Bentzen, og jeg har været her i mange år. Jeg har været i IT-branchen i næsten 30, og det er cloud, microservices, agile metoder, sådan nogle ting. Og jeg har været ved en lang række større danske firmaer. Og det kunne måske være meget sjovt lige at høre, hvem der er kommet her. Så en kort præsentation, hvor man lige siger, hvem man er, og hvad man arbejder med, Java-relateret, og så slutter man lige af med sin skostørrelse. Bare for at sige noget relevant. Vil du præsentere dig selv? Ja, det kan jeg godt. Jeg er Johnny Thompson fra CI, og har arbejdet med Java siden 99, og bruger størrelse 45 sko. Jeg hedder Michael Bornhard Nielsen, kommer fra Redfield Lindbro. Det er Java, det er Java EE. Der er også mundret mig med siden 99. Jeg hedder Thomas Bentzen. Jeg er hos Skandia AP-funktion, og skal starte på noget nyt her 1. juni, og vender tilbage til Java, efter at jeg fremfærd på et år. Derfor er det meget relevant. Jeg bruger et eller andet sted med 42-43. Jeg har været i Region Hovedstaden, arbejdet med integrationsudvikling i løbet af Anna Olsen fra Danmark, jeg ved, at vi er
you name it, dot net, så det hele. Jeg hedder Lars, jeg er kommet fra BC, og jeg har på hjemmesiden 1.0, men har stået lidt fra 8, tror jeg, så det passer perfekt. Jeg hedder Thor, jeg er fra Therma. Laver control, command and control systemer til serverne. Har arbejdet med Java siden 0.3.4 stykker. Jeg bruger 44.45. Ja, jeg hedder Bjørn. Jeg er Bjørn Clausen. Jeg er freelancer, arbejder med relaterede ting. Jeg vil prøve at finde en ny opgave her. Jeg hedder Morten. Jeg kommer fra OneScom, en webhosting-firma, og det er primært Java E. Jeg hedder Anders. Jeg er også medlem af Java-gruppens bestyrelse. Og lige nu, der er jeg faktisk gået på Kernel og Salesforce. Jeg skal integrere de systemer der og noget Kafka, så det er jo rigtig interessant. Jeg hedder Niels, og jeg arbejder vist også med Java. Ud af snits. Så måske de to bærste der. Jeg hedder Asger. Har arbejdet med Java og Java PE siden 2007. Og det har mest været opgaver for public, altså de offentlige instanser. Jeg hedder Niels Armos. Jeg er freelance-konsulent. Arbejder med Java og .NET, sidder også i Java-gruppens bestyrelse. Og lige nu sidder jeg og laver .NET, men det var I jo så lidt. Og så er jeg også ansvarlig for det arrangement, vi har i næste uge om Micronaut, sådan et halvdags seminar, som man kan se på hjemmesiden. Og det kan godt være flere, der er plads til flere. Jeg hedder Thomas, og jeg er begyndt at arbejde med Android-apps og iOS-app, og det meste for Android-delen, jeg er her. Og min skolestørrelse er 47. Tak. Sten Westerli, selvstændig IT-arkitekt. Jeg har arbejdet meget med Java, blandt andet med Oracles JSF-framework, Oracle ADF, som jeg har skrevet på bøger om. Ja, Henrik Eriksson, hvordan er det? Jeg har arbejdet med Java i mange år, men har været væk fra Java-verdenen et par år, så det er så fint med det her. Og så tror jeg, at vi skal udtale om det her. Jeg er freelance konsulent, arbejdet med Java i mange år, jeg tror jeg startede i 90'erne, der har måske været et par pauser hen over tid. Og senest har jeg også arbejdet med Ruby og Grace, som der jo finder også er en slags Java, så er det en med integration i Ruby. Det er en Niels Kristgaard, freelance konsulent, arbejder primært med systemintegration og har arbejdet lidt on and off med Java. Kasper Madsen, kommer fra Nordea, har arbejdet med Java siden 2000, det omkring. Har aldrig sluppet det, kommer nok aldrig til det, tror jeg. Jeg hedder Jørgen, jeg sidder i Nordea som udvikler også, og jeg sidder på 8 lige nu, så jeg har noget en fremtid på. Jeg prøver at større sig 2 år. Jeg hedder Morten Brug, jeg kommer fra KMD, jeg har arbejdet med her i rigtig mange år. Jeg sidder på et spændende projekt, når vi skal lave et dansk research-model, så vi samtidig danske dokumenter. Jeg er Jacobsen, freelance-konsulent. Jeg har også arbejdet med Java i alt for mange år efterhånden, som udvikler og sætter i øjeblikket ud af ATP. Ja, jeg hedder Lars, arbejder for Nordea i Lyngby. Vi sidder der i Java 8 lige PT, men og laver
prøve at kigge på og komme op på Java 11-12 stykker. Yes. Jeg tror, vi opgiver at høre jer i Aarhus og køre direkte på. Vi har sikkert også noget at snakke lidt sammen her, mens vi har hygget. Ja, har vi. Roger. Yep. Ja, hej, det er Frank. Jeg vil bare lige tilføje, at jeg bruger størrelse 41, og det har ikke nogen relation til andre ting på kroppen. yes. Efter vi har fået det på plads, så starter vi her med release timeline, som faktisk er ny. Man vil gerne gå fra at have sådan noget, der kommer noget nyt hver 8. år, til at der kommer noget nyt hver halve år. Og det kan I se deroppe på tegningen. Det blå her, det er OpenJDK, og det røde, det er Oracles. Og man vil lægge mærke til, at OracleJDK, de har nogle long-term support-versioner, som man kan købe sig til, og så får man en lang overrække, hvor man får sikkerhedspatches og updates, fejlrettelser. Men OpenJDK, som de fleste af os sikkert vil være på, den har altså en forholdsvis kort levetid, også med sikkerhedsupdates. Og det betyder, at det bliver meget mere interessant at følge med i nye versioner. Det der med at blive siddende tilbage på en version, det er ikke så godt. Heller ikke, selvom det er en, man kan købe sig support til, fordi hvis man ikke bruger og downloader og opdaterer sin app, jamen så vil man falde bagefter. Og det er så cirka hver tredje, som bliver udnævnt til at være long time support. Man starter med at downloade det. Og normalt vil man nok gå på Oracles hjemmeside eller java.com og hente det. Og det vil vise en normal download-side sådan set. Men der er en lille orange ting her, hvor der står Important JDK License Update. Og hvis man læser længere nede, jamen så er det faktisk det er stadigvæk lovligt at tage det ned som udvikler. Men hvis man vil bruge den i produktion, så skal man altså købe sig en licens. Og man accepterer også, at de kan scanne en og komme på audits og sådan nogle ting. Så hvis man i firmaet tager Oracles Java ned, så skal man altså også sørge for at betale det, når man bruger det i produktion. Og Oracle er ret gode til at forfølge sådan noget også med jurister og den slags. Men man kan godt tage det ned til på normal vis og installere på sin udvikler-PC. En bedre løsning, det er at gå på den URL, der er heroppe, der hedder adoptopenjdk.net. Der bliver lavet ny byg af den her open source Java, og så kan man downloade den version. Man kan også vælge, hvilken JVM man vil køre på, og sådan nogle konfigurationer. En sjov ting er også, at man under installationen, så kan man selv vælge, om man vil associere jar-fil og sætte Java Home og Registry Keys og sådan noget. Og hvis man har prøvet at køre med mange versioner af Java på én maskine, så ved man, at det kan være temmelig besværligt, fordi det er den senest installerede Java, som ligesom er reflekteret i environment-variabler, og det er den, der defaultes til. Så det er faktisk meget smart, at man kan selv vælge, om der skal opdateres eller ej. Så skal man også lige lægge mærke til, at det ryger faktisk ned på en anden lokation på ens maskine. Det ligger ikke nede under Oracle, det ligger under adoptopenjdk. Ja? Kan jeg ikke få en runtime i stedet for? Det kan du sikkert også, jo. Ja, men den er jo blevet meget mindre. Tidligere var der meget stor forskel på runtime og JDK'en. Må jeg sige noget? Ja. JE stoppede sidste version af JE. Det havde vi kun. Det var ruteren. Okay. Så der kommer ikke det JE. Men de er også nogenlunde samme størrelse nu, så det giver måske ikke så meget mening længere. Vi har en applikation, hvor vi har masser af kunder, som alle sammen skal ind i Java, ikke? Det er bare ikke ja. Der er LTS
MTS-versioner at downloade der. Den forrige tegning havde ikke nogen JDK MTS-versioner. Det var lige virket på den forrige tegning, der med vandrørsstreger. Virkede det ikke som om, at der var... Hold da op, der sker noget her. Så der er kun røde streger. Ja, men når den er lang, så er det fordi, det er long term. Okay, og så er OpenJDK LTS. Den er bare ikke LTS. Det er ikke OpenJDK. Det er bare navnet, der er LTS. Den er ikke long term support. Altså long term support er typisk set, hvilket firma, der nu vil tilbyde dig det, ikke? Det her, det er så Oracles tilbud. Jo, det var bare navnet, jeg havde bare forventet, at LTS-navnet hørte til Oracle-versionen. Det gør det ikke, Kasse. Det var bare en mistillet. Ja, det er Altså faktisk så, jeg vil tro, du kan få en IBM-version, men IBM er faktisk også sponsor af Adopt OpenJDK, så man kunne godt forestille sig, at det var der, de havde lagt deres perler. Martin, ja? Hvad med SDK, man? Jeg tænker, nævner du download-sider, men... Ja, ja. Jamen, fremragende lille indpakning af Java. SDK-man, det er sådan en lille tool, du kan downloade, og det kan installere mange versioner af Java. Og så kan man skifte imellem dem og sådan noget. Og hvis man er på Linux, så er det oplagt at gøre det. Og på Windows kan det også lade sig gøre med en Ming eller sådan en Bash-emulator. Så hvis man ved, at man skal køre med mange forskellige versioner af JDK, så vil jeg også anbefale JDK-man. Men det her, det er sådan, det er barebone, bare installere. Billedet er endnu mere broget, fordi Red Hat kommer også med en version, de har bygget. Den vil jeg faktisk også anbefale. Den har en hel del goodies med. Jeg kommer ind på det lidt senere. Men de har puttet ind bagved, at man skal være Red Hat developer, før man kan downloade det. Det er selvfølgelig lidt mere besværligt. Men man kan se her eksempelvis, at Mission Control, den er ikke default med i de andre versioner. Den kan man få med her. Så nærmere vores language features. Skal vi bytte PC, eller vil du fortsætte her? Jo, det vil den faktisk gøre, ja. Så jeg tror bare, vi kører det. Det bliver så lidt slideware-agtigt. Jeg kan lige have den her parat, hvis vi skal ind i editor. Men ellers bliver det. Så. Og jeg tænder. Ja. Godt. Jeg tror, jeg har slået den til, Christian, hvis... Jeps, men ellers, jeg vil lige fortælle lidt om de features, der er kommet. Jeg er nærmest sådan siden Java 8, og det er ret beskedent, og det kan man jo tolke på to forskellige måder. Enten at der ikke sker særlig meget, eller at Java 8 er et rimelig godt sprog. Det vil jeg lade være op til jer selv, hvordan I vil tolke det. Den store er sådan selv, at i Java 12, vi starter bagfra, det er de her switch, kraftigt forbedrede switch statements, som nu udmærker sig ved at have fået en ny syntaks. I vil bemærke, at det ikke er længere koloner, der står her. Det er en sådan lambda-udtryksagtig bindestreg større end. Man kan have flere case-værdier på samme linje. Og så det, der er sådan den helt store forskel, det er, at det hele evaluerer til en switch kan evaluere til en værdi. Så det vil sige, at man kan returnere. Altså jeg kan sige return, og så switch, og så har vi de her forskellige udfald med 31, 30 og 28. Og hele det statement, eller den expression, evaluerer så til de her værdier. Det er jo meget lækkert. Og hvad der i særdeleshed også er lækkert, det er, at når man gør det på enums, så er compileren så skarp, så den finder ud af, om man dækker alle mulighederne. Det skal man selvfølgelig gøre, når det her skal evaluere til et eller andet, så bliver man nødt til at dække samtlige udfaldsrum. Hvis det er en enum, så kan den så sige... Du mangler en, kære Jacob, her. Se at få den med, eller indsætte en default case. Mm. Og nu har jeg lige vist med at kompilere det med kommandolinje her. Og der er der også den lille finurlighed, at selvom man downloader, går alt det der onde igennem fra en af de mere eller mindre onde leverandører, faktisk for downloader installeret en JDK, så kompilerer den ikke det her ud af boksen.
man skal sige Java C, og så bindestreg enable preview, og så sige release 12. Så fanger den så de her ting. Så det er sådan en lidt ny model, at de introducerer det, der hedder preview features i sproget, og så kan man ligesom tage dem til sig, hvis man kompilerer med den der enable preview, og så bliver de i går sådan rigtig inkluderet efter sådan en evalueringsfase i næste version, går jeg ud fra. Jeg ved ikke helt, hvordan de vil køre, hvordan sådan protokollen er for det, men det var egentlig meget fedt. Det var en meget sund måde at gøre det på, lægge nogle ting ud sådan eksperimentelt og se, hvad I siger til. Vi siger til det som Java Community. Så det synes jeg er en meget fed ting. Switch har jo altid været en lidt underlig konstruktion i Java, eller de har været sådan lidt mangelfulde. Ikke? Også i starten kunne man kun gøre det på sådan numeriske værdier og så chars, og så kom strenge med. Men nu synes jeg faktisk, det begynder at ligne noget med det der. Så det er meget fedt. Så er der et par, det er teknisk set ikke sproglige ting, men nu tager dem med alligevel. Der er sket lidt med string-klassen. Der er kommet sådan en indenteringsmetode, så man kan ligesom rykke ind, bliver indsat nogle tabulator-tegn der automatisk. Så altså har man en eller anden kompliceret tekst, man gerne vil rykke ind, jamen så kan vi rykke den 3 tabs ind med den der. Og der er også kommet en transform-metode, der tager et lambda-udtryk, der siger, hvad skal vi gøre med den her streng. Så her transformerer jeg den først til uppercase, og så transformerer jeg den efterfølgende til den dobbelte streng, så det ender som hello, hello der. Det er jo ikke rocket science, men det er da meget fint. Så er der ikke sket særlig meget mere i Java 12. Nu hopper vi lige ned til Java 10, fordi der er nemlig sket noget, der har betydning for noget, der skete i Java 11. Så det bliver sådan lidt frem og tilbage. I Java 10 blev der introduceret for lokale variable. Den her var, nu vil jeg ikke kalde det et keyword, det er det nemlig ikke. Men at man får variable, lokale variable, ikke behøver at angive typen. Der kan compileren lave typeinferens, og så i al sin visdom finde ud af, at typen for S er nok en streng, og typen for M er nok et hashmap med string og integer. Og det er jo, man kan sige, her er det lidt ligegyldigt. Her er det faktisk meget fedt, at jeg ikke skal skrive map, bla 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 bla, herover. Så det er da fint nok. Og den sidste viser, at var ikke er et keyword, man må godt gøre det der. Det skaber betydelig forvirring efterfølgende, så hvis man prøver at lave nogle var-erklæringer dernede. Og jeg prøver så at kalde en klasse var, og det må man altså heller ikke. Så det er ikke sådan, det er lidt en mellemting mellem et keyword og noget andet. Men der kan man sige, i lambda udtryk i Java 10. Der må man, og I må sige til, hvis jeg skal forklare lambda-udtryk, men det lød som om alle trods alt var kravlet op på Java 8. Ja, ellers råber I endelig op, det er ikke decideret pinligt. Men der er de her to mulige syntakser, at nu jeg har min, hvad kan man sige, min parameterliste til lambda-udtrykket her, og der kan jeg enten give den angive typerne, eller jeg kan lade være, så laver compileren typeinferens. Det jeg ikke kan, det er at skrive sådan der. Og man kan sige, det er jo lidt, altså når det der går, så bruger det der også sådan. Så det gik ikke i Java 10, hvor de her, den her type var ting blev introduceret. I Java 11 har de så rettet op på det, så det der, det nu er lovligt. Jeg vil sige, det er ikke sådan noget, jeg har siddet og revet mig i håret over, man ikke kunne gøre i Java 10, men det er da sådan lidt konsistensagtigt. Og der, hvor der faktisk er en lille pointe i det, der har vi helt nede i hjørnet her, hvor hvis man vil kaste annotationer på, og det vil man nogle gange gerne, blandt andet bean validation er jo begyndt sådan at blive rigtig bredt anvendelig på parametre alle mulige steder, så må man ikke annotere, man må ikke knalde annotationer på det der. Man må gerne knalde annotationer på den her fætter. Typen skal angives, når man bruger annotationer. Så man kan sige, den der, den her, den vil jeg ikke kunne annotere. Og så giver det måske en lille smule mening, at vi kan nu bruge var, fordi så kan vi proppe en annotation på, og så bare have
var, som så hvad kan man sige, ja, enabler den her type inference ting. Så, men altså det er jo ikke sådan, at man er blæst tilbage, vel? Så også en ikke sproglig ting, men jeg valgte at tage den med alligevel i Java 11, HTTP-klienten, der er kommet en ret fed, det er ikke JAX-RS, det er, som har en client-side, tilsvarende client-side HTTP-klient, men der er bygget ind lever, i almindelig Java Standard Edition, lever i Java Net HTTP-pakken, og sådan en fin Fluent API-baseret, vi hiver nogle legepladser ned her i Københavns Kommune, og sætter noget timeout på og noget header og laver et get og build, og så har vi et request, det er blevet fyret af på det her tidspunkt. Det er det i lignende, andre lignende API'er, så det forvirrede mig lidt. Der skal man så lave sådan en HTTP-klient og sige send requestet, og der er så forskellige måder, man kan håndtere det, der kommer tilbage på. Og der kan man lave nogle ret fine ting også med reactive streams, så man kan lave sådan flere requests, man skyder ud, og så sætter man dem sammen og venter på, at de alle sammen er kommet tilbage og den slags ting. Der er også understøttelse af asynkronitet, så man kan skyde det afsted asynkront, fortsætte og så blive notificeret, når der kommer svar. Så det virker som sådan et godt moderne API, kører default HTTP 2. Det kan også være værdifuldt. Og understøttelse af SSL, og I kan plukke jeres egen trådpool og sådan noget ind i klienten der. Så den er der værd at bruge, men den Java 11 feature, så skal I det op. I Java 9, for lige at hoppe derned, private metoder i interfaces dukket op der. Jeg skulle lige sådan vride min hjerne for at komme på et super fedt eksempel for, hvorfor jeg partout vil have det. Men det hænger selvfølgelig sammen med default-metoderne, som vi fik i Java 8. Altså det her, at man i et interface kan lave default-metoder, hvilket selvfølgelig gør det enormt svært. Nu har jeg lige været ude og undervise på BC, nogle af Lars' gode kolleger, i lige præcis det her. Og så der forklare dem forskellen på en abstrakt klasse og et interface. Den er altså blevet lidt svær med Java 8. Så fred nu være med det, og der er også kommet den kompleksitet, at det her med, når du implementerer multiple interfaces, som regel faktisk implementerer den samme metode, så har du problemet med multiple arv i sidste ende, og det der er så lidt sjove ting, der er dukket op der. Men anyway, jeg har drømt sådan en has area interface op, hvor man skal have en abstrakt metode, der hedder area. Og vi har så en default-metode, som returnerer størrelsen på arealet i inches, lad os antage, det er i centimeter her. Og så har jeg en privat metode, der laver den faktiske beregning. Ja, jeg skulle lige grave lidt for at finde noget at bruge det til. Men private metoder i interfaces er nu en mulighed. Og lidt andre ting i Java 9, og der er vi virkelig ude i spottingsafdelingen og blandt andet har det aldrig slået mig som et problem, at det der er en lovlig identifier, altså så man kan lave både klasser og metoder og variable, der hedder underscore. Det kan man så ikke mere. Eller siden Java 9. Jeg ved ikke, om I har oplevet kode blive ramt af det. To underscores. Nej, kun én. En underscore. Det er... ja, i skala, der har man jo en underscore, der betyder sådan vilkårligt parameteragtigt det lambda-udtryk, ikke også? Og jeg ved ikke, hvis man har nogle vaner med derfra, så kan det godt være, at man begynder at sådan, ja. En lille ting omkring, det er faktisk, hvis man bruger parametriseret, har en klasse, der er typeparametriseret, altså med generics, og så laver en var-arks argument. Det kan give nogle problemer. Så får man en compiler warning ud af det. Den kan man kvæle med den der. Det har man hidtil ikke måtte gøre på private metoder. Det kan man nu gøre med. Den er dur nu også på private metoder. Før var der kun statiske metoder og constructors. Og lidt try with resources, hvor man nu kan smide effectively final variable ind. Og den sidste der, jeg skal tilstå, at jeg har copy-pastet det der. Jeg har så været så venlig at sætte urlen ind. Det står mig uklart, hvad det er. En denotable type, det er en, fandt jeg ud af, det er en type, der er en ikke-JVM-intern type, altså sådan nogle af de typer, vi faktisk som programmører kan bruge. Hvis nogen af jer har lyst til at forklare den der, så be my guest. Det er ikke, jeg har ikke set det som et stort problem i min hidtidige karriere. Det er ikke det, der gør, at Java sådan afgør Javas succes, vil jeg sige. Så der er lige lidt flere
lidt flere små ting. Men det var egentlig meget, hvad kan man sige, da jeg lavede, da jeg gik i gang med den her præsentation, så tænkte jeg, okay, det kommer til at tage noget tid at forklare, hvad der er sket i Java-sproget siden version 9, altså 9, 10, 11, 12. Og nu er jeg sådan set færdig. Plus jeg har taget nogle API-ting med, ikke? Også det er jo ikke sproglige ting, det hele. Og der tænker jeg lidt, altså, går det bare sygt langsomt, eller er det fordi, der egentlig ikke er nogen efterspørgsel på det? Er vi glade? Og... eller hvad? Og det er ikke et retorisk spørgsmål. Jeg ved, altså, jeg er i tvivl. Altså, nu prøver jeg Kotlin, og så synes jeg, der er sgu ret mange ret fede ting. Men er det ikke blevet en rar ting, at man kan have de der 20-30 biblioteker inde i sit firma, og man behøver ikke forstå dem igen? De kører bare, som de plejer at køre. Jo, tingene kører langsomt. Ja, altså du tænker, der er noget værdi i, at det er stabilt og udvikler sig ret langsomt. Det kan der. Og det måske er sproget heller ikke. Altså på samme måde som dansk jo heller ikke udvikler sig særlig hurtigt, men derfor kan der også ske masser af ting alligevel i det danske samfund ovenpå. At et sprog måske egentlig bare er sådan af det aller laveste niveau, det gør ikke så meget. Det er det, vi bruger det til, og den kontekst, vi bruger det til, og så er det på Docker og Cloud og alle mulige andre ting, at det rykker for tiden. Jeg ved ikke. Det er meget, meget interessant. Er vi ved sådan at pike med effektiv, hvad kan man sige, med sproglig udvikling? Altså er det lidt lige meget? Lidt rart bud måske? Er det ikke mere et spørgsmål, om vi har en stor legacy eller stor arv af gamle programmer, som ligesom stadig skal virke og måder at gøre ting på, så du kaster ikke lige properties ind i sproget, selvom det på nogen måde vil være fedt. Ja. Og du kan ikke lige lave generic inferencen om, selvom man nu efter nogen mening har de for eksempel gjort det bedre i C-Sharp og så videre, men der er så meget legacy, der er så stor arv, at alt ting, der kommer ind, bliver kun ret ting, som vi er meget sikre på, ikke betyder noget. Det er muligt, at det er arven, der gør, plus ønsket om bagudkompatibilitet, og det er jo fedt nok. Altså, det er jo nærmest altid bagudkompatibelt, det der sker. Jeg tænker, at hvis man ser på JSA'erne, så er der jo helt vildt mange. Mm. Det kan godt være, at det kan gås ned, de her, du har lavet her. Man tænker, at de er også ved at komme med det her med, at primitivt eller klasser kan blive til value types, ikke? Mm. Det er kommet nu, vel? Og der kommer også en ny en, hvor de er ved at lave tråde på en ny måde. Jeg tænker, at det er da rimelig kraftigt, altså. Ja. Hvad trådene er der kommet ind, ikke? Det er i hjælperen. Er den ikke med i hjælperen? Men det er jo ikke et sprog. Mm. Det er mere... Nej, det ved jeg ikke. Er det et eller andet actors eller sådan et eller andet? Det har jeg sgu ikke. Det er noget, der er trådstyring, processtyring. Okay. Det er meget, meget mere lightweight. Mm. Jeg mener, det er kommet i Java 11, men jeg er ikke... Det har jeg ikke gravet. Jeg har drønet de der. Ja. Jeg synes ikke, jeg er stille. Nå, okay. Det kan godt være, at den ikke kom med. Mm. Ja, der er nogle af dem, der ryger sådan lidt ud og ind, ikke også? Ja. Yes. Godt. Jamen, jeg synes, at det er værd at tænke over sådan med hastigheden af sproglige ting i Java. Og måske er det egentlig bare, fordi det er godt nok, som det er, sagde dinosaureren. Så men vi er ikke helt... Det gælder vel på mange områder, at når vi når, som der blev sagt, når vi når en vis mængde kode, en stor mængde kode, det synes jeg også, at jeg ser på frameworks, altså de udvikler sig med nye features, men efterhånden, når der er 1000 applikationer eller 10.000, der kører på den måde, så går hastigheden altså nedad, ikke? Mm. Udvikling. Ja. Og så er det netop, hvis vi skal lave noget anderledes, jamen, så er det Kotlin eller whatever, ja. Så starter vi forfra. Ja, ja, og så kan det sande til lige så stille. Ja. Ja, ja. Ja. Det er lidt ligesom med sådan kommunikationskanaler. Altså Slack var super fedt, fordi der ikke rigtig var noget aktivitet på det i starten. Og så får man bygget 100 Slack-kanaler op, og så er det ligesom bloated som ens indbakke, som ens sms, som ens Facebook. Og så kommer der et eller andet nyt. Ja, hvor man ikke har særlig mange venner. Ja, præcis. Så, ja. Men der er mere at snakke om. Der sker nemlig også nogle ting sådan lige ovenover sprogniveauet, eller under, for den sags skyld. Nu har jeg øvet mig ikke at sige det her navn. Shenandoah. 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 Er det hårdt.
Det er en ultra low pore garbage collector, som er lavet af Red Hat. Og jeg har faktisk været ude på projekter, hvor man havde rigtig mange kunder, og man handlede med ting, som ændrede kurs meget hurtigt. Og nogle gange så var de ude for pauser på 8, 9, 10 sekunder. Og det, jo flere kunder de fik, jo større heap lavede de, og så var det ubehageligt at være på de gamle garbage collectorer. Så jeg tror faktisk, at det er et meget reelt behov, som der bliver løst med den her. Noget af det, den gør, som de andre ikke kan, heller ikke G1, det er, at den prøver at lave alle faserne af garbage collection parallelt. Så der er concurrent. Og det betyder, at der er en lille smule CPU load, som sørger for, at der hele tiden er en garbage collection ting i gang. Det er også noget, som Oracle arbejder på at gøre bedre. G1, som lige nu er deres mest parallelle garbage collector, den har haft et problem med, at mixed collections ikke var abortable. Det vil sige, at så var man faktisk i en pause. Måske på adskillige sekunder i sin applikation. Men i Java 12, der er de abortable, og det vil sige, at så er applikationen ikke pauset. Og de har også lavet lidt om på, om man har lov til at opgive, altså hvis pausen er blevet for lang, har man så lov at opgive sin oprydning. Og det har man også, så også fået styr på nu. Igen noget, der giver mere flydende applikationsafvikling. Og så er der lavet noget, hvor man hurtigere kan få unused committed memory tilbage. Og der er kommet nogle nye tweaks, G1 period, GC interval og sådan nogle ting. Så når man virkelig er interesseret i det, så kan man faktisk gå ind og gøre noget ved det. Og det her er faktisk de normale garbage collector, den serielle parallelle CMS, som man kan slå til, den har været den bedste indtil nu. Som dog stadigvæk kan pause. Og så er der G1, som er mere distribueret og som laver mindre pauser. Men den er mere parallel. Og så er der Citanor, var det rigtigt? Som kører concurrent i flere faser. Og til synligheden så har den ikke sådan en copy opstartsfase. Så er der kommet sådan noget class data sharing. Og det er, man jagter opstartstid. Der hvis man ser Python og Go og sådan nogle sprog, så vinder de frem i vores container-tid. Fordi når man skal starte en container op, så vil man gerne have, den starter hurtigt. Men når man har sin Java Spring Boot-applikation, så tager den måske 20-30 sekunder om at starte. Og det er ikke særlig sjovt, når man lige efter man har givet svaret tilbage, så lukker man bare hele containeren ned igen. Så den virker ikke ret godt til det her serverless pattern. Og det er sådan ved at sende Java ud på i skammekrogen i forhold til serverless. Men det her class data sharing, det er altså sådan noget, der kan hjælpe på det. Og ideen er, at man kører en prototypisk opstart af sin applikation, og så dumper man simpelthen de loadede classes ned i en fil. Og når man så har den fil med præcis de classes, der skal loades, jamen så kan man starte sin applikation med /share on, og så får man simpelthen en opstartstid, som i det her eksempel er dobbelt så hurtig, men måske en tredjedel hurtigere eller to tredjedel hurtigere. Det kommer lidt an på applikationen. Og det er jo temmelig meget bedre. CDS er så også blevet forbedret i Java 12, hvor der er kommet sådan et default classes bibliotek nede i libserver, hvor man tidligere, der skulle man selv ligesom udpege, hvorhen man lagde de der opstartsklassefiler. Så er der flere, der kan starte fra den samme dom? Det vil der også være, ja.
hvis det er på maskiner med shared memory og sådan noget. Så er der JShell, som kom med Java 9. Meget fikst faktisk. Hov, den er godt nok lille. Det var ikke meget, jeg fik for de penge. Er det C-bart? Nej. Man prøver helt derop. Ja. Sådan. Så er den selvfølgelig fuldstændig låst, og jeg endelig har fået den stor nok. Nå, så må vi jo starte en ny. Men altså typisk set så ude i en shell, så kan man skrive JShell. Og så får man en prompt, og der kan man så skrive Java-programmer i. Og hvad kan vi finde på? Og jeg har faktisk set, at man kan også starte sådan en på en kørende Java-proces. Så kan man bruge den til at debugge og afprøve funktioner og sådan nogle ting. Den kan være ganske udmærket. Og hvis man bare skripter sig lidt, så er der man kan give den kommandoer ved at skrive sådan en skråstreg. Så man for eksempel skriver edit, og så får man så en editor op, hvor man kan se, hvad man har skrevet, og så kan man rette. I det. Nu er det meget småt, men så kører programmet med rettelserne i. Så det er sådan, hvis man lige hurtigt skal vise nogen, hvordan Java virker, så føles det næsten som om, det var et type usikkert og fortolket sprog. Næsten ligesom basic, ja. Man skal nok starte med en skråstreg. Ja. Og man kan putte sin egen editor ind, Sublime eller Emacs eller sådan noget, så det kommer til at føle næsten som hjemme. Så er der lidt om licenser og økosystemet, fordi det er nemlig noget af det, der er sket allermest omkring. Og jeg stødte på sådan en blog her, hvor der er en, der simpelthen har læst alt det med småt igennem. Og han kalder det simpelthen en Java 11 trap. Han mener trappen, bjørnefælden, den falder hård på den måde, at man downloader det, fordi det er man vant til, så bruger man det i produktion, og så får man efterfølgende et opkald fra en Oracle advokat, som forlanger at få nogle penge. Og jeg synes faktisk, at advarslen den er på sin plads. Det er i hvert fald mærkeligt, når man tidligere har kunne bruge Java i produktion direkte. En sjov ting her, det er også, at den her Chardonnay Garbage Collector, den er committed til OpenJDK, men de bygser, der bliver lavet af Oracle, de inkluderer den ikke. Så den er ligesom ikke inkluderet, når man downloader Oracles JDK,
selvom den er del af standard OpenJDK. Så der er på en eller anden måde sådan en lille krig, eller også, så er det en altså fordi Oracle ikke selv har set det, at de ikke har fået den inkluderet. Men det vil altså sige, hvis man vil have den her low-power garbage collector, så skal man faktisk downloade den fra enten fra Red Hat eller fra Adopt OpenJDK. Så verden den er mindre simpel, end den har været, hvor man bare altid kunne tage Oracles. Så skal man altså nu til at vælge, hvilken smagsvariant man gerne vil have. Også sådan noget, som fik mig til at synes, at jeg blev helt rundtosset, det er, at OpenJDK 8 og OpenJDK 11, de bliver altså nu vedligeholdt. Stewardship bliver overdraget til Red Hat. Det er ikke Oracle længere, som ligesom har det stewardship. Så det er faktisk Red Hat, der står for at bygge og sende det ud. Også hvis der er fejl og sådan nogle ting. Så kan vi jo håbe på, at vi kan få nogle LTS-versioner der ud i open source også. Red Hat har LTS også. Ja. Ja. Nu er Red Hat også en hjem. Ja. Jeg vil sige, Mark Reinholdt, han ikke er chef for det her. Det ved jeg ikke, hvad du tænker på der. Jamen det er overdrejet væk fra Oracle til Red Hat. Stewardship af Java 8 og 11. Men ham som arkitekt arbejder jo også på de nyere Java, altså 8 og 11 er vel for så vidt selv sommerværet komplet. Ja. Så han arbejder jo på 2013, hvad der nu måtte komme i det nye JSR. Hvor Red Hat skal jo være vedligeholder af 8 og 11. Ja. Så jeg tror, der er en lidt forskel der. Okay, så han er på 12'erne, vi gør. Så har jeg kigget lidt videre på tools omkring det. Eclipse. Hvis man downloader den nyeste Eclipse, så er der faktisk ikke default support for Java 12. Man skal ned og have fat i Java 12 support pluginet. Og så trykker man på den install-knap, der er, og trækker den over i Eclipse og får den installeret. Og så får man sådan en properties-ting, hvor man skal gå ind og sætte compliance-level og sådan nogle ting op. Jeg har faktisk en Eclipse kørende her. Mand, den er også lille. Til gengæld har jeg god plads til at skrive noget kode, ja. Men det er måske også lige meget, hvad det egentlig er, men man går ind i preference, og så slår man det til. Man skal også have fat i den nyeste Gradle, hvis man har byggejobs, som skal bruge JDK 12. Og Eclipse integrerer med Gradle, så pludselig så står man skal hente en Eclipse, et plugin, en Gradle, ny JDK, en rigtig version. Der er mange bolde at holde i luften. Jigsaw og moduler er virkelighed i Java 12, og har været det siden Java 9, tror jeg. Alt inde i Java SE er delt op i nogle moduler, og man kan skrive sine egne programmer, hello, module her, hvor man så siger, jamen jeg vil gerne bruge det og det modul, og det vil sige, at man udpeger ud fra standard SE-versionen, hvad man skal bruge, og så kan det compiles med ind i en indpakning af JRE'en, så man kan i virkeligheden lave sin egen JRE i forhold til et tidligere spørgsmål, vi hørte. Man kan også lave sine egne pakker, A, B, C og D, og så kan man have en modulstruktur inden for det. Og det vil altså sige, så kan man lave et byg, som kun tager det nødvendige med.
jeg har prøvet at lave et lille Hello World program for at se, hvad det giver. Standard, så kan man bare køre Hello World, skrive Java, Hello World. Men vi behøver ikke engang compile til class-fil med Java C-kommandoen. Det gør Java-kommandoen i dag. Og så kan man bruge sådan en kommando, der hedder JDEPS, hvor man siger, her er mit program, hvad afhænger det egentlig af fra Java SE? Og så kommer den ud, og så siger den, jamen du har brug for Java Base og Java Logging. Og det er så det, man skal putte ind i sin afhængighedsfil. Module-info. Så laver man sådan en module-info klasse, og så når man har gjort det, så kan man så køre en jlink kommando, hvor man fortæller, hvor ligger dine moduler, og hvad er det for nogle moduler, du gerne vil have ud. Og så et katalog, hvor man gerne vil have lagt en færdig compiled JRI, som kun har det med, de moduler med, som dit program har brug for. Og så har man simpelthen fået sådan en slank JRI nede i target-kataloget. Og den kan man så starte med Java, og så skal man huske at skrive -module, fordi nu er dit program blevet til et module. Og så kører det, og lo and behold, den kan sige hello world stadigvæk. Og hvad har man fået for sin indsats? Jamen før havde man en Java 12, som fyldte 313 megabyte. Og bagefter så har man 41. Det er meget godt her, det er en tiendedel eller en ottendedel eller sådan noget. Og igen, sådan noget er jo noget, man bare putter ind i sit byggejob. Og når man så laver sin Docker-container, jamen så vil den så fylde meget mindre. Og det betyder noget for opstartstiden. Og det vil sige, at hvis man vil køre serverless med en Java-ting, jamen så er det her faktisk obligatorisk viden. Fordi der er opstartstiden ret vigtig. Jeg vil også sige, at det kan også bruges til at strukturere sine egne programmer, hvis man har 2 teams, der arbejder med sit modul, og man gerne vil styre de afhængigheder, der er imellem modulerne, jamen så kan man bruge det som et udtryksværktøj. Ikke bare for at gøre JRI'en mindre på kørselstidspunktet. Så er der Java Flight Recorder, som nu er med standard. Det vil sige, at man behøver ikke at have sådan en unlock commercial features for at få det med. Og ideen er egentlig, at hver eneste gang, man kører sit Java-program, også Hello World-programmet, også alle de programmer, I har kørt, jamen så er der sådan en lille Java Flight Recorder, der sender små events ud om, hvad der sker. Og der er mulighed for at putte det ud i en fil, i sådan en myrecording.jfr-fil, som så står og bliver større og større, mens dit program kører. Men hvis man så kan genskabe det problem, som fik tingene til at gå ned, eller lave memory overflow eller et eller andet, jamen så har man faktisk en optagelse af, hvad der skete af vigtige ting inde i maven af dit program. Så hvis man har et program, det fejler på en eller anden mærkelig måde, jamen så kan man starte det med sådan en -xx flight recording. Og så laver det altså sådan en JFR-fil, og så har man noget, man kan kigge på, efter den er fejlet. Ja, hvis du har Java Beans kørende, så kan du faktisk slå det til. Det er rigtigt. Er det noget, der starter i 12'eren? Det er faktisk med i 8'eren, hvis du slår det til. Men det er default med i 12'eren, uden at du slår det til. Mission Control. Man slår til. Hvilke porte de her events skal gøres tilgængelige på. Og når man så kører, jamen, så kan man kontakte den kørende proces. Og der er en stak flag, man skal have på. Ja.
det tager vi senere. Der er også sket nogle ting, som jeg synes er værd at bemærke. Der er ting, der er fjernet. Ja, Mission Control er ikke med i bygget af JDK længere. Så skriver de i deres readme-fil, at den bliver tilgængelig på den her URL. Men faktisk, når man slår op på den side, så kan man sige, at der står latest build to be done. Så den er der altså ikke endnu. Og så skal man rundt for at finde Java Mission Control, som jo altså kan læse de her flight recorder-filer. Jeg synes også, at jeg læste, at de havde fyret udviklerne. Altså så oraklet har ikke folk blevet ansat til at programmere og gøre dem sikre. Det virker som om, at stewardshipet er forsvundet fra den, ja. Den er dog open source, og man kan faktisk downloade den nyeste version og compile den selv, og så kører den også. Men det er lang vej at gå, hvis man bare skal se sin JFR-fil. Det er lidt spændende, det der sker i miljøet. De har jo ikke så mange penge længere. Java plugin og Java webstart, det er også væk. Og det vil altså sige, at nu er Java effektivt væk fra browseren. Altså, den har måske været det de facto i nogle år, men... Men nu er det sidste søm lagt i leak-kisten der. Java FX, sådan en brugerflade ting, den er også blevet fjernet. Og igen, så kan man downloade den for sig. Ja. Jeg kan sige, hvis man er stadig afhængig af Java FX, så kan man bruge det her get down i stedet for, hvis ja. Vi skifter over til. Ja. Ja, fra triple O. Helt lige, hvad det er fra, men det hedder get down. Ja, jeg synes, det er sådan set, det er nyttigt. Og, ja. Jeg synes, ja, webstart var en god idé, at man kan få en URL og så starte sin Java-applikation fra den. Det er lidt sørgeligt. Snøft. Ja, NAS-horn JavaScript Engine er fjernet fra Java. Det betyder ikke, at man ikke kan starte en JavaScript Engine. Den er bare ikke med i standard edition. Jeg tror, alle de her ting kan vi godt se på noget, der handler om at gøre JDK'en mindre, altså fylde den mindre. Og så kan man downloade de ting, man har brug for ved siden af. Og det er måske også noget at gøre med, hvem skal man give løn, når man har haft et team siddende med JMC, og det ikke føles essentielt. Det er også, at man distribuerer det ud mellem mange firmaer og grupper og sådan noget, så bliver du også nødt til at lave det som mindre og klumper. Ja. Så det bliver splittet ad på alle mulige ledere og kanter i øjeblikket. Alt det der, det var det ting, som Oracle har valgt at fjerne fra deres, men som stadig er åbent. Dem, der kører Oracle-versionen, de kan bare se, at det bliver mindre og mindre og dyrere. Jo, men altså de er jo open sourced, de her modeller, så jeg vil lige finde. Jamen de siger, det her gider vi ikke, altså ved du hvad? Det der Vision Control, hvis der er nogen, der har lyst til at overtage det, bliver mig en gæst, men vi gider ikke længere. Ja. Jeg vil ikke bruge til, og det vil vi ikke. Så hvis man downloader Red Hat, så får man bare den med som sædvanlig, bare så man kan klikke den til og få den installeret. Ikke? Det kommer an på, hvem betaler regningen for, at den bliver nemt tilgængelig her. Det er meget din Linux, ikke? Med sine Linux-distributioner, der er forskellige. Ja. Så hvilken Java-distribution kan du have? Biblioteksmæssigt, jamen så er der faktisk fjernet meget. Alle Java EE-ting fjernet. Det vil sige, at de findes jo stadigvæk, men nu skal man så bare downloade dem for sig. Og Corba-moduler. Jeg har faktisk siddet flere år og kodet Corba. Det var meget, meget stort. Det var objekter på internettet. Det er det så ikke mere. Så nu kan du sige spørgsmål. Snøft! Men altså, der er faktisk også en hel del tilsvarende pakker, som bare ikke er med længere. Og det kunne godt blive et problem, når man opgraderer nogle Java XML-ting. Transaction, JTA. Er det ikke også meget dem, hvor det er som klasser, der ligger i?
Der var et eller andet med, at vi nu skal til at passe på ikke at bruge de interne. Ja, men det er ikke, fordi I startede med Sun foran. Det er jo ikke nogen af dem der, der har pakket med Sun. Men det kunne godt være implementeret med det. Der havde en sådan pakke, ikke? Og så videre, så videre. Men det var de interne, du ikke måtte bruge, du skulle ud og bruge interfacen, for det var mange, der jo dykkede direkte ned i nogle af implementationsklasserne, og det var det, som man ikke kunne gøre, hvis modulsystemet skulle indføres. Men jeg tror, de bare ved at fjerne alt, hvad der lugter JEE-agtigt, ligner det på det, der, den liste, der står deroppe. Og er andre nyheder, så kan man sige Java EE, som vi har sagt i mange år, det hedder nu Jakarta EE. Så det er også lagt ud i en anden organisation, simpelthen. Niels? Standarddistribution. Det betyder jo bare, at du skal have endnu en dependency med, når du bygger. Altså, det yes. er, fordi du ikke kan stadig bruge klasserne derfra. Du skal bare eksplicit, de er der bare ikke som default. Du skal lige sige, at jeg skal også depende på, hvad det nu er nede. Ja. Ja. Og de er faktisk kommet med i Spring. Og Spring Boot, når man gør dem, så er de der, jeg har spilt dem selv. Jeg er ikke undværet det ofte. Men... Nej, Jax B har jeg også lavet meget med. Men hele pointen er, at Oracle, at du kan komme og flytte til Oracle. Ja. Det er jo besparelsesøgelsen. Nu er det jo licens, hvor de skal sortere det så. Fy for sat. Jeg ved ikke, at du ikke er på, men det er jo også det, at du kan sige, at, de, at du kan skære ned på størrelsen af det der, den der klump, du får ned, ikke? Og det, du skal have, det der skal køres ud på alle maskinerne, ikke? Ja. Men det var jo det, der var argumentet for, at de lavede modulariseret JAE. Det var netop for, så kunne man trække nogle af de der ud, ikke? Men nu vil de bare fjerne det hele. Det er sådan lidt sjovt, synes jeg. Ja, men det var det, man kunne frygte. Man kunne sige, at nogen andre ville gjøre det. De signalerer så også for fremtidige versioner, at der sker nogle ting. Og det er sådan noget som for eksempel file input stream. Jeg tror ikke, der er nogen af os, der har lavet noget uden at bruge en file input stream. Java Lang Compiler, hvis man har haft brug for at kalde compiler inden fra et Java-program. Pack 200 er også væk. Det var en virkelig mystisk ting, som lavede zip-filer, som ikke helt var zip-filer. De var encoded på en lidt anden måde. Nu bruger man bare jar til at komprimere jar-filer med. Er det ikke kun finalize-metoden, der fjerner sig de her file-input-stream? Jo. Det er det. Nej. Det tror jeg ikke på, det gør. Og de bliver heller ikke fjernet, de bliver bare deprecated, ikke? Ja, det er så det måde, det er det. Men også en, jeg lige snublede over, det var Java Security SL. Den har jeg da også stødt på med nogle implementeringer af Active Directory og sådan noget. Så der bliver flyttet nogle stole ned under motorhjelmen. Finalize, jeg kan godt høre, om nogen, der koder det. Det er noget med paralleliteten af, når du bruger en file-output-stream. Ja, finalize, det er det ikke noget med, at den er ikke rigtig stabil kaldt. Ja, hvis du vil have, at filen bliver skrevet og lukket, så kunne du kalde finalize. Men du kan ikke regne med den. Nej, det var meningen, at VM skulle kalde den, men det var ikke rigtig stabil, så man kunne alligevel ikke rigtig... afhængig af, at man kunne gøre noget i finalize, på den måde miste lidt værdien i under. Så her er det krokodiletår, vi har, når vi græder over, den forsvinder her. Det er nok den næste. Så bliver transit, så vil du bruge til noget andet. Ja, det er det. Vi skal opføre. Ja, mission control, den er jo nu ikke med, så kan man så installere den separat, for eksempel med en install-knap til sin Eclipse. Og så dukker den op som sådan en lille rødt ikon her, som perspektiv. Det er jo næsten flovt at vise det, men deroppe i hjørnet, der er et lille ikon. Så er mission control altså slået til. Og jeg tror også, jeg har et lille program, jeg kan prøve at køre. Ikke to i bagerste plads, eller hvad? Mener du, det er svært at se? Jeg kan se, der er lidt...
forskellige farver. Ja, ja, ja. Jeg kan godt se, at der er noget rødt op i det ene hjørne. Det kunne godt være, at jeg var grøn, men det, ja, det kunne lige så godt være at se. Eller? Ja, ja. C-sharp. C-sharp, ja. Ja. Ja, det kan godt, jeg kan godt høre, at det lyder som om, jeg skal ind i presence og gøre noget ved sagen. Siri, hvad viser min skærm? Der må jeg i hvert fald se programmet. Ja. Det er UHD, det lød rigtig godt, da jeg købte min PC. Det er et lille program, som dybest set adder new objekt, og så sår den lidt, og så kører den videre, og så på et eller andet tidspunkt, så får den nok en out of memory error. Men der var ideen så, at jeg ville vise, hvordan man i Mission Control kunne vise, hvordan man kunne identificere sin fejl i sit program. Det vil jeg måske så lige lade være med. Men ikke desto mindre, så er det dog et lille tool, som konsistent bliver hentet og downloadet af mange mennesker. Så det kan være nyttigt, når man er løbet ind i et problem. En anden spændende ting, det er visuel VM. Nogen kaldte den bedst gemte hemmelighed i JDK. Den fulgte default med i Java 8. Nu skal man downloade den separat. Men den er jo nem at få fat i. Hvis man så vil køre den inden fra sit miljø, jamen så skal man have fat i en lille plugin, der hedder Visual VM Launcher. Og så vil man altså kunne starte sit program. Så hernede, der står der Select Launcher, og så kan man vælge Visual VM Launcher. Og når jeg så trykker Run, så skulle der dukke en Visual VM op. Og så kører mit lille program her. Og så man kan se sådan en svagt stigende memory-forbrug på grund af de her objekter, der bliver allokeret. Man kan kigge på CPU-forbrug, og man kan lave et heap-dump, og så kan man gå ind og kigge på de objekter, som der på det tidspunkt var allokeret. Man kan lave heatmaps over, hvor mange gange bliver dine funktioner kaldt, hvis du har et performanceproblem. Den er ganske stærk. Den findes også til JetBrains, som man kan starte. Jeg har dog ikke prøvet det. Men hvis man skal debugge for memory eller for performance, så er det altså et virkelig stærkt værktøj. En lille sjov ting. Når man starter Visual VM, så vil den kun køre på Java 11 ting. Den tjekker simpelthen, hvad man kører med. Og 12, det er den ikke compilet til. Så skal man installere en Java 11, som Visual VM kan køre på, så man kan debugge sine Java 12 programmer. JConsole, også et lille nyttigt værktøj til det samme. Hvis man er inde i sit program, så kan man skrive JConsole, og så kan man connecte til noget, der kører, for eksempel det her lille Mission Control program. Og så vil man igen kunne se
heap memory og ja, ting og sager. Den synes jeg ikke er helt så lækker som Visual VM, men den er lige ved hånden. Til gengæld er den der ret god, hvis man selv eksponerer nogle JVX properties og lignende, siger, jamen, jeg vil gerne se, hvor mange beskeder har jeg behandlet i sekundet, eller hvor lang tid er jeg i gennemsnit op og skrive en fil, eller whatever. Ja, det, så det er relativt nemt selv at eksponere nogle JVX properties, og dem kan jo så følge med her. Okay. Lige en enkelt detail, der er også en plugin til Visual VM til MBeans, altså en MBeans browser til. Okay. Hvis man er i produktion, og man gerne vil have tilsvarende diagnostiseringsting, så kan man ikke bare lige poppe en ting op. Du kan lave en remote connection, måske. Men hvis du er bag ved firewall og sådan noget, så kan du heller ikke det. Men så kan du faktisk bruge den command, der hedder jcommand. Og så kan du på en kommandoprompt bede den om at lave en recording, og så kan du bede den om at dumpe det ned i en fil. Den kan du tage over til din Visual VM eller J-console, og så kan du se på, hvad var det, der skete der i produktion. Så er det en fil, du skal flytte. Jo, men hvis du har Beans enabled, så er der faktisk mulighed for at tænde for flight recorderen, når du har et problem. Så. Niels? Er det her så, hvad er det, der er en soft connection, eller hvad gør den der? Altså jeg tænker på, hvordan gør jeg det der ind i mit docker image? Du åbner for en port. Jeg tror faktisk, jeg havde noget, der mindre den der. Så hvis du tilbyder JMX-kontrol af dine ting, så vil flight recorderen også kunne blive styret derigennem. Og så ved den godt, den tid der, det er så hvad? Altså det her program, det tager jo og connecter til den port her. Så piden skal du ikke bruge, når du bruger flight recorderen her. Det er så den sidste slide, jeg har her. Jeg lavede lige en søgning over interesse for de forskellige versioner, altså Java 8, 9, 10, 11 og 12, på sådan en Google Trends. Der bliver altså stadigvæk søgt rigtig, rigtig meget på Java 8. Jeg tror, man skal lægge 9, 10, 11 og 12 sammen, før man når op på samme interesseniveau som for Java 8. Det synes jeg, det er meget sjovt. Jeg søger meget ofte med Java 8, hvis jeg skal finde en af de der stream-annonceringer der, for eksempel, så det kan godt være derfor. Ja. Det er sådan nogle ting, der vil gøre. Prøv at eksplodere Danmark, og så sætte dem. Nej, men jeg tænker bare, at det kunne være sådan nogle ting, der er medvirkende til søgningen. Ja. Jeg tror også, der er jo mange, der kun kører ned på 8 eller derunder. Ja, ja, præcis, ikke? Men altså, ligesom, skal vi finde et eller andet i Transformer, kan vi se, hvordan er det nu, man gør. Så i stedet for iterate over collection, det er jo ikke noget at skrive ved. Til for, at man lige er 8 for at få den med, ikke? Det gør jeg i hvert fald engang med på mange søgninger. Jeg er ikke blevet hjemmevandt i streams nu. Det kan også være, alle de seje unge, der kan have hjemme, de bruger Dr.Go, jo. Nå, derfor. Ja, men det var egentlig det officielle program. Så er der bare lidt hyggesnak tilbage. Så lad os få kaffekopperne rundt. Vi er Martin, vi siger tak her fra Aarhus. Yes. Og så vil vi logge af, og så vil vi nyde en sandwich og snakke lidt. Det er en aftale.
Hej hej. Hej. Det hele er bare federe i Jylland.